YouTube. I dag vil vi gå ind og fuck som next level bitches inde på God PvP. Så ja, vi vil simpelthen bare hoppe down there in the deep. Und fuck some facts down there. So here we go. One fact. Two fact. Three fact. Four fact. Five fact. Seven fact. Okay, jeg skal sige noget af det. Og lige en mere. Og en mere fact. Og en mere. Godt så. Var det det? Yes. Det bliver sådan et kort klip, jeg lige lægger ud bare for sjov. Hvor jeg sidder og hygger. Fed. Yes. Nu vil jeg bare stille mig her. Så får ham der fucking til at forstå, at han skal smutte. Smut dog. Jeg dør. Jeg dør. Jeg døde. Ej, oh my god. Oh my god, jeg dræbte der mange, mand. Er du så færdig, jeg dræbte mange. Prøv at hoppe derned og se mine ting stadig er der. Ja. Yes, det var de ikke. Skaffer jeg dem bare igen. Yes, men det var det, jeg håber, I nød det her moment. Bare ses.